Ja, hej venner. Så er det den 23. marts 2022. I dag, for 7 år siden i 2016, der indleverede jeg en politianmeldelse imod Jyske Bank for bedrageri og dokumentfalsk mandatsvig. Og hele turen, der er ikke en eneste, der har ville kommentere det, jeg har fremlagt af beviser mod Jyske Bank for bedrageri. Politiet nægter simpelthen at efterforske sagen, de vil ikke engang tale med mig. Men det er der også ligeglad med. Jeg kan stå her og sige, at det her bedrageri, som Jyske Bank har udført mod min virksomhed, det er udført af Nikolaj Hansen, Jeanette Kofod Hansen, og det er hjulpet til af Annette Kirkebø og Kasper Dam Olsen fra Jyske Bank. Senere så er Morten Ulrik Gade trådt til og hjulpet med at fortsætte bedrageriet fra Jyske Bank. Så fik de hjælp fra Lund Elmer Sandager, Philip Baruch, sammen med deres kære administrerende direktør, CEO Anders Christian Dam. Han har stået bag bedrageriet og fortsat mod min virksomhed siden maj måned 2016. Jeg taler om organiseret kriminalitet, som Jyske Bank står bag. Og hvis I ikke har lavet bedrageri, dokumentfalsk, mandatsvig, brugt bestikkelse eller sådan noget, så sæt da og forfør den i jurasag imod mig. Jeg har sagt det til jer adskillige gange, og jeg stopper altså ikke. I er kriminelle, og I skulle lukkes. Jyske Bank skal lukkes for kriminalitet, når det er organiseret. Og når sådan en som Anders Dam står bag, sammen med bestyrelsen, så er det et problem. Det er også et problem med statsminister Mette Frederiksen, og statsministeriet, finansministeriet, finanstilsynet, alle sammen dækker over den kriminalitet, som Jyske Bank står bag. Men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg kan bare fortælle, at Danmark har et problem med korruption, og det rækker højt op. Helt op til højesteretsdommer, der dækker over den kriminalitet, Jyske Bank står bag. Ved at man dækker over de korrupte Lundgrens advokater, som jeg havde ansat til at fremlægge en sag mod Jyske Bank for bedrageri. Men desværre, vi fortsætter. Jyske Bank er kriminelle, og de skulle lukkes. Kan I have det rigtig godt? Hej med jer.